En aarhusiansk western komedie på engelsk er nomineret til talrige priser ved festivalen Action on Film International Film Festival i Los Angeles. Filmen er optaget i et studie i Aarhus og på Norddjurs og kan blandt andet blive kåret til vinder af kategorien bedste western, bedste periodekortfilm, bedste soundtrack og bedste makeup. Og musikken der kører her i baggrunden, det er fra åbningsscenen. Og velkommen til manden bag instruktør Jonas Kvist Jensen. Godmorgen. Godmorgen. Velkommen til. Filmen den varer 17 minutter. Ja, lidt omkring. Ja, og den handler jo om den unge kvinde Lex, der tjener til livet som prostitueret. Hun er i en faldefærdig gammel saloon i den lille by Dead End. Og en morgen der vågner hun op ved siden af en kunde, og der er ikke meget liv i ham. Han er afgået ved døden og har efterladt hende et hav af problemer, men også en betragtelig sum penge. Og så er der flere aktører. Der er hendes rival, som bliver indvalget, kollegaen Nelly. Og de bliver så sat i en række dilemmaer. Og til sidst, så er der nogen, der rider ud mod solnedgangen. Og hvem det er, det kan man se på vores hjemmeside på nettet. Jonas Kvist Jensen, hvordan kan det være, at en western fra Danmark, fra Aarhus, overhovedet vækker opsigt i USA? Jamen, det er jo et glimrende spørgsmål. Det må være, fordi den er... Altså, jeg vil ikke sige, at jeg kan godt lide westerns. Jeg holder lige så meget af en western, som alle mulige andre gør. Men jeg kan generelt godt lide film, og jeg kan generelt godt lide de forskellige genrer. Så jeg har det sådan lidt... når jeg er færdig med at lave film en gang om 200 år, så vil jeg gerne bare have lavet en af hver. Så der kan man sige, western, den stod på listen. Nu er den lige krydset af indtil videre. Det kan være, vi vender tilbage til den en dag, selvfølgelig. Skal vi ikke lige hurtigt sige, fordi du kan godt lide det, der hedder genrefilm. Kan du ikke lige hurtigt oprise et par regler for, hvordan en western, den skal fungere? Hvad skal der til for, at det er en western? Jamen, jeg tror, at den skal vel egentlig, altså som udgangspunkt, bare foregå i det gamle vesten, altså i USA i de tider der. Og det er egentlig over en ret forholdsvis kort tidsperiode, de fleste westerns foregår. Men det handler jo gerne om mænd på heste, der rider rundt og ikke siger så forbandet meget og sådan nogle ting. Det er også derfor, vi har leget lidt med det, og så sat to kvinder i hovedrollen den her gang. Det synes jeg var lidt sjovt. Nu sætter jeg lige musikken på igen, og det var altså åbningsscenen, som musikken her kom fra. I øvrigt fremragende musik, og det er også en af de kategorier, I nomineret i for bedste filmmusik. Det vi ser nu, hvis vi så filmen, det var et skud hen over et meget støvet sted ude det vilde, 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 vilde vesten. Det mørkeste New Mexico. Det er simpelthen det mørkeste New Mexico. Det er så i øvrigt en optagelse et sted mellem Fjellerup og Randers. Ja, op på Norddjursland, hvor vi lavede den første del af optagelsen, som er en mark og et skilt, vi har sat op deroppe selv og malet. Jamen, så må du lige fortælle mig, hvordan får man Dead End i det mørkeste New Mexico til at ligge i på Norddjurs og så i Aarhus i øvrigt? Jamen, hvis du så klippet den oprindelige form, så ville det bare være en sandmark med et skilt, og så om i baggrunden ville du kunne se en vej og en grusgrav og nogle jyske fyrretræer eller et eller andet i den retning. Så det vi gør, det er, at vi har klippet det ud, og så har vi klistret nogle billeder fra New Mexico ind, og sådan nogle ting, fået det til at ligne med special effects. Vi skal lige høre et klip fra filmen, den kommer her. Just a minute. Are you in there, Benny? Pa, we gotta go. Have another drink, honey. Daddy will be right down in a few minutes when we're all done in here. Ain't that right, gunslinger? Yeah. og jeg så godt, du rynkede en lille bitte smule på panden, for du kunne godt høre, at jeg havde klippet en lille bitte smule her. Ikke? Fordi det er en længere sekvens, hvor at billederne siger en hel masse, og det kan vi ikke lige helt vise i radioen, så derfor havde jeg lige klippet bare en lille bitte smule. Det er ikke meget, men jeg kunne godt se, at du... Og det er fair nok. Danmark har jo store traditioner inden for westerns på dansk. Jeg tænker jo på Prærens Krabbe Drenge, for eksempel. Ikke? En uforglemmelig klassiker. Du har så valgt, at de skal tale engelsk. Hvorfor det? Jeg synes ikke, vi ville lave... vi vil ikke prøve at konkurrere med Prærens Krabbe Drenge, for det synes jeg ikke, man kan. Jeg tror lidt, nej, det er, hvad hedder det, først og fremmest jo fordi, at jeg synes, den foregår i,
i USA, så selvfølgelig er det nødt til at være på det rigtige sprog. Mm. Jeg bilder mig jo altså, og nu ved jeg godt, at jeg kommer til at fornærme dig, men jeg bilder mig jo ind, at jeg faktisk godt kan høre, at de her to piger, de ikke er fra Amerika. Jamen det er også, der er lidt delte meninger om det. Personligt synes jeg, vi har klaret det meget godt egentlig. Jeg er sådan ret glad for, hvordan det lykkedes. Men der skal der nok være et sted eller to, hvor man kan fornemme det. Det sjove er, at jeg har sådan en klar idé om, at det er lidt en dansker ting at lægge mærke til det. Fordi de folk, jeg har vist den til i USA og sådan noget, nævner det ikke med et ord, heller ikke når jeg spørger dem, de synes, det fungerer fint. Og hvis du tænker over, at når du ser amerikanske film, så æder du også uden videre problemer, at folk de taler med russisk, fransk, tysk accent ud i vildskab. Men lige så snart de taler dansk, så tænker jeg, hvad er det for noget? Så jeg tror, det er også danskere, der er meget følsomme over for dansk accent. Og vi har selvfølgelig gjort alt, hvad vi kunne få lute ud. Vi har også haft en amerikansk coach ind over og alle sådan nogle ting. Men altså, det er selvfølgelig op til seerne selv, hvordan de vil. Ja. Nu er filmen jo så nomineret, så jeg kan bare klappe i. Og i næste uge, der afgøres det så, om I vinder. Skal du så til Los Angeles? Jamen altså, vi arbejder på det, men det er en lidt kort varsel det her, så jeg ved ikke, om det kommer til at lykkes for os. Fordi der er godt nok langt til Los Angeles, sådan lige næste uge. Mm. Og nu, når du ligger og drømmer om fremtiden, og nu har fået en nominering, hvad drømmer du så om nu her efter Amerika har fået øjnene op for dig? Jamen altså, der skal ske alt muligt forhåbentlig. Altså i første omgang, så bliver vi her i Danmark og laver film. Jeg har en spillefilm, der hedder Mor på mere end en måde, som er et sådan mormysterie, som er lige på trapperne, og som gerne skulle komme ud i butikkerne meget snart. Vi snakker med nogle distributører i øjeblikket. Forhåbentlig kommer der også noget samarbejde med Picturewise nede i Aarhus Filmby, som har været en stor del af det her projekt, med nogle fremtidige projekter. Der skal man til at ske en hel masse. Og til sidst, altså, jeg bilder mig jo også ind, at aarhusiansk filmmiljø ikke er nødvendigvis helt så vant til, at der kommer så meget opmærksomhed. Hvad er din vurdering, og hvad tror du, at aarhusiansk filmmiljø kan få ud af det her? Puh, ja. Jeg håber da, at vi kan få en masse ud af det og komme langt videre. Altså, jeg vil sige, jeg koncentrerer mig bare om, hvad jeg laver her. Men vi er jo mange, der prøver det rundt omkring i Aarhus. Så jeg håber da, at det kan blive noget mere af den her slags. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Og held og lykke med det hele. Og vi kigger meget spændt med i næste uge og se, hvordan filmen klarer sig. Den er nomineret i 5 kategorier. 6. 6 kategorier. Ja. Det er 6 kategorier. Og blandt andet for bedste musik og stor ros til den også. Man kan gå ind på vores hjemmeside, dr.dk/p4, og om ikke særlig længe, så ligger filmen online der, så kan man i hvert fald gå ind og kigge og se de 17 fine minutter der.